herboende filippinere arrangerede en støtteindsamling søndag aften. Vores reporter Lisbeth Davidsen fortæller her om indsamlingens resultat. De er jo ikke mennesker med særlig mange penge på lommen, men de har alligevel ville samle dem, de havde, og så mødes her i kirkens lokaler, holde en stor fest, bage nogle kager, sælge dem og tjene penge på den måde, lave noget mad, tjene penge på den måde. Og de har så samlet ind, og en af initiativtagerne står her ved siden af mig. Chloe, det er dig, der har taget initiativet. Hvor mange penge har I fået samlet? Vi har indsamlet 31.600 kroner. Ja. Det er et flot resultat. Er du selv overrasket over det? Ja, jeg er meget overrasket og meget tilfreds og meget glad, fordi det er mange filippinere, der er her i aften for at støtte denne gode sag. Og nu skal pengene jo så bruges i Filippinerne. Hvor skal de bruges, og hvad skal de bruges til? Pengene bliver given to the priest of the church, og bagefter de skal gøre det til Better World Denmark. Og Better World Denmark, det er dem, der er ansvarlige for at sende penge til Filippinerne, especially to the priest, som hedder Father Chris in Bohol. So Father Chris, he's the one who will be responsible for everything in giving the money for medicine, food, and to those who mangler alt mulige ting til hverdag. Det har jo været fantastisk at se jer være sammen om den her begivenhed i aften. Hvad har det betydet for jer filippinere at samles omkring det? Det vigtige budskab her er faktisk the moral support. Måske 31.000 kroner er ikke så stort penge, men hvert cent taler. Og vigtigst er faktisk, at vi er her to support each other. That's the most important message. Så altså 31.000 kroner samlet på en aften mellem filippinerne selv, så det er altså ikke nogen, de har været ude at samle ved danske hjem. Det er nogen, de selv har lagt i bøssen. Nu vil de så blive bragt videre til Filippinerne af Better World Denmark, som skal sørge for, at de falder på et sted, hvor der er brug for pengene i Filippinerne. Ja, der er stort behov for alt, hvad der kan indsamles. For 4,5 millioner mennesker er påvirket af tyfonen. 1,7 millioner af dem er børn. Det skønnes, at 478.000 mennesker har måttet forlade deres hjem. UNICEF har sendt 60 ton nødhjælp afsted, mens Red Barnet skaffer rent drikkevand, mad og husly. Danmark bidrager med mindst 10 millioner kroner som akut nødhjælp. EU sender 3 millioner euro, det svarer til ca.